Jeg vil godt prøve at demonstrere det med et par rigtig lækre bøffer her, vi har. Og her er det vigtigt, at de lige får en lille bitte smule olie her på overfladen her. Igen for ikke at brænde fast. Men ikke noget unaturlig smagsforstærker, paprika eller noget. Det eneste, de skal have, det er olie, og så til allersidst lidt salt og peber. Og jeg kan godt lide at bruge hænderne her. På med bøfferne. Man kan høre, hvordan det syder rigtig dejligt. Hvordan varmen den arbejder med kødet. Det er helt fantastisk. Og så skal de sådan set bare ligge her. Og når man arbejder med sådan noget kød, som vi gør her, så det der med at gå og vende og dreje på det hele tiden, det skal man ikke. Man skal lade kødet tage den tid, som kødet det skal have. Vende det maks 3-4 gange, så får det også et rigtig flot og fornuftigt stegemønster. Nu har vi godt gang i vores bøffer her, og det jeg vil gøre nu, det er at lige vise, hvordan man laver sådan en rigtig flot vaffelmønster. Og det vi har gjort nu, det er, at vi har lagt bøfferne sådan på tværs af grillen her. Og sådan den professionelle kok, han vil jo godt have, at det ser lidt pænt ud, så vi tager lige og vender bøfferne en gang her, og så vender den modsat af, hvordan den vendte før. Vi gør det igen her. Sådan. Som jeg startede med før, så gav vi den lige en gang olie, for at vi er sikre på, at det ikke brænder fast, men det gør vi lige igen her. Et lille lag her, det er egentlig ubetydeligt, det falder egentlig af bøffen nu her, når vi vender den. Men det gør selvfølgelig også, at den ikke brænder på igen. Prøv at se et mønster, vi har fået lavet her. Altså det er klasse. Når nu er man ved at være færdig med at stege sit kød, så er det selvfølgelig vigtigt, at det får noget salt og peber. Og der er mange forskellige, der siger, at man skal putte salt og peber på før, og man skal putte salt og peber på efter. Jeg synes, man skal putte det på lige inden man serverer det, når man har så varm en grill. Det der kan ske, det er selvfølgelig, at når vi har med tørrede produkter som peber at gøre, det går hen og får sådan en branket smag, og det er vi egentlig ikke interesseret i. Men vi er selvfølgelig også interesseret i, at saltet trækker ned og giver en god smag. Men når vi nu tager bøfferne af, og vi har givet det lidt salt og peber, som I kan se her, så trækker vi dem af grillen, og så kommer de til at stå og trække lidt, og så trækker saltet naturligt ind i bøfferne og giver en naturlig aroma. Det er helt perfekt det her. Nu er bøfferne ved at være færdige, så er det jo det allervigtigste er selvfølgelig, at de kommer op og får trukket lidt her. Altså, det der sker med kødet, når det er, at vi bruger de her ekstreme varmegrader, som vi gør, det er, at vi presser simpelthen al saften ind i midten på kødet. Og når så bøffen den får lov til at trække, så trækker saften lige så stille ud. Hvis jeg skærer i den nu, så tager vi simpelthen og skærer bøffen midt over, og så flyder det ud med safter. Og det er ikke planen, så mister bøffen sin essentitet og sin kraft og sin saft. Så vi skal lige lade den trække lidt. Nå, nu er bøfferne færdige, så synes jeg lige, vi skal kigge på resultatet her. Jeg skærer den lige midt over. Den her, den er rød, eller medium rød. Den er helt perfekt, ikke? Lækker stykke kød. Jeg synes lige, vi skal smage på det. Det er klasse.